Sam Partner er en dansk handelsvirksomhed, etableret i 2002. Vi har hovedkontor i Kolding og indkøbskontor i Chengdu og Ningbo i Kina, New Delhi, Indien samt Poznan i Polen. Vi har salgskontorer i Kolding, Ølsted og Poznan og er i alt godt 60 dedikerede medarbejdere. Til virksomheden hører også datterselskabet G Funder, etableret i 1901. I Sam Partner arbejder vi med en langsigtet strategi om at være en anerkendt og pålidelig leverandør med evnen til at skabe indtjening for både vores kunder og os selv. Vi er en dynamisk og innovativ virksomhed, hvor der kun går kort tid fra en idé til det færdige produkt lander i butikkerne. Vores sælgere og indkøbere deltager flere gange årligt på de toneangivende messer i Asien og Europa. Vi har vores egen grafiske afdeling, der står for udvikling og produktion af blandt andet koncepter og logoer, emballager, både egne og private label, samt salgsmateriale, displayløsninger og meget mere. Det, at vi laver det hele in-house, giver en meget stor fleksibilitet, samtidig med, at vi kan løse kundespecifikke opgaver hurtigt og professionelt. Vores engagerede sælgere har hver deres specialer inden for blandt andet VVS, DIY, hus og have, bolig og deko, hobby og fritid, spil og leg med videre. Vores kunder er primært supermarkedskæder og byggemarkeder i Danmark, Sverige, Norge, Polen og Tyskland. Vi sourcer varer i både Fjernøsten og Europa, og vores dedikerede og specialiserede indkøbere har et indgående produktkendskab. Dette gør også, at vi har 100% styr på kvalitetskontrol og mærkning af produkter, og vi sikrer dermed, at alle love og regler bliver overholdt, og at produkterne lever op til alle gældende krav. I Sam Partner har vi en meget stor viden og erfaring, når det kommer til logistik, fortoldning og håndtering af produkter. Vi kan lægge varer på lager til løbende aftræk som plukordre. Vi kan lave kampagner, hvor vi leverer direkte til kundens hovedlager, eller som free on board, hvor kunden selv står for hjemtransporten. Uanset hvilken leveringsform der ønskes, har Sam Partner den nødvendige viden og kompetence til at løse opgaven.